DR's arkiver er fyldt med historier og minder fra danskernes december. Hver dag op til jul støver vi et af klippene af og lægger det i båndmaskinen. Goddag og velkommen til juleklippet. Julen er jo hjerternes fest. Og mavetarmsystemets. Men for nogen går det hen og bliver en stresset tid, for andre en ensom tid, hvis de ikke er med til at danse rundt om juletræet. Det er ganske klart, at der er mange mennesker, der har travlt. Det ser vi, bare vi bevæger os op på strøget, hvor I kommer fra. Det er jo ingen hemmelighed, at vi sådan set bliver flere og flere, men også at mennesker får flere og flere problemer. Vi mærker det også særligt her i julemåneden, fordi mange mennesker føler sig ensomme. De føler sig svigtet af deres familie. Vi oplever det, at man ikke kommer hinanden ved. Forældre, børn og de enkelte generationer taler ikke med hinanden, taler ikke om problemerne. Ja. Og det er der mange, der knækker på. Og nu kan man sige, at det står sådan lidt i modsætning til juletiden, den hyggelige og den rare tid. Men er det kun noget, der hører den her lidt mørke måned til, altså december måned, hvor det bliver tidligt mørkt og sent lyst igen? Vi har åbent hele året rundt, men vi mærker især problemet her i julemåneden. Vi kan også sige de mørke vintermåneder. Det er sådan, at der er åbent herinde fra 9 morgen til 3 nat. Og det siger sig selv, at det er et virkelig tilbud til mange mennesker. Ja. Se, nu bruger man jo meget tit ordene depression og stress. Hvad betyder egentlig de to ord? Depression, det er vel egentlig det, en følelse af, at man ikke slår til. Og stress, det er vel i og for sig noget af. Er det samme. Og så er det vist tid til at finde ud af, hvem der gemmer sig under nissehuen i dag. Hej Peter Kvartrup Geisling. Goddag. Goddag Frederik. Det er godt nok skidt. Er det skidt? Ja, det er godt nok nogle ringe definitioner på det. Altså en depression, det er jo en sygdom. Men ham medarbejderen fra Sankt Nikolajs tjenesten, vi ser her, er han helt uvidende? Ja, det må man sige, fordi altså en depression, det er jo en sygdom. Altså, der er gået lidt inflation i ordet, ikke? Der er mange, der bruger det om alt muligt. Men dybest set, så er depression en sygdom, hvor man føler generelt melankoli, altså overfor alt. Det at være sammen med børn, juleaften osv. Selv være på ferie, altså en generel melankoli, det er en depression. Og så kan man sige, stress, som han jo også er inde på, det næste år 10 store folkesygdom. 430.000 danskere slås med et eller flere symptomer på langvarig stress i øjeblikket. Der kan man sige, et af symptomerne, et af advarselstegnene på stress, det er en depressiv tilstand, altså en tristhed, man ikke kan forklare. Ikke nogen helt klassisk depression, men trods alt en depressiv tilstand, så man kan sige, at det er den måde, tingene hænger sammen. Men vidste man også godt alt det i 1971? Det ved jeg faktisk ikke. Nu kan jeg ikke huske, hvad man vidste i 71. Så man er jo nok blevet lidt klogere, som årene er gået. Men enten så har han ikke rigtig fået fat i, hvad det handler om det her, eller også så vidste man simpelthen ikke bedre dengang. Fordi det, vi hørte her, det var noget vrøvl. Peter, jeg er glad for, at du ville komme og belære os lidt om den mørkere side af julen. Ja, jeg vil altid gerne belære. Der er ikke noget, der er sjovere her midt i julefreden. Og rigtig glæde liv. I lige måde. Og husk at se med i morgen, hvor vi er tilbage med et nyt juleklip.